I won't deny it, I'm a straight rider. Do, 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 do. Do, little, little. Do, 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 do. Do, little, little. Efe! Lige nu ved. Kom nu, Bjørn. Ja, hold det nu! Kom nu. Det er han var 20. Ja, der er han nogle gange. Ja. Nice, Bjørn. Kom så. Kom så. Kom nu. Ja, lækkert. Kom nu, Bjørn. Super godt, Bjørn. Kom nu. Lidt til højre. Lidt længere til højre. Ja, lige ved din arm. Fuck, det er altså en fed bolder. Det er nice. Hold on, hold on. Come on, come on. Yes!
kameras. Yes, sæt den tog. Kom. Der ja. Der, kom nu. Lige nu ved. Lige nu ved, sæt den tog. Ja, sådan der, Rasmus. Kom. Kom nu, Rasmus. Du kan godt. Op og læg den hel. Du kan godt. Der, perfekt, Rasmus. Kom nu, Rasmus. Du har den. Træk langt nu. Kom. Kom. Ja, ja, du har den. Du træk har den. Langt nu, Rasmus. Kom nu, Rasmus. Videre med venstre. Der, sådan. Super flot. Super flot. Bliv ved, bliv ved. Kom, træk til den kant. Hold på. Sådan der. Super godt. Hvor er det fucking kom. Godt, kom ind og spok til, jeg har ham her. Ja. Kom, Rasmus. Her. Super godt. Så kører vi, Rasmus. Stille og roligt over. Spænd op i korn. Spænd op i korn. Hold fødder på. Hold fødder på. Rasmus. Kom. Kom nu, Rasmus. Kom nu. Du skal bare deroppe. Fokusere på ja, lige præcis. Trykke. Kom. Kom nu. Trykke, Rasmus. Kom nu, Rasmus. Hold den her. Ja, yeah, mand. Sådan. Woo. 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 Stop. Stop.